Lasse vil sige noget. Skål, Lasse. Så Lasse, fyr den af. Gå, hold nu kæft. Lasse hjem. Nu går Lasse hjem. Nu. Jeg havde en drøm. I have dream. I have Jeg var en dream. liste til i aften. Nej, jeg vidste ikke, at rimekongen ikke var her. Rime godt. Du bor her. Det vidste jeg ikke. Og jeg vil bare sige, hvis John ikke skal med til den fest, så ved jeg ikke, hvilken fest det er. Hold kæft, John. Jeg vil gerne have lov at svare på den der. Og så er det godt lov at sige, at en drøm og rød første og vi skal opstå smøger, fordi at jeg skal føle nu, og jeg skal drikke nu. Jeg vil gerne have lov at sige den sidste ting. Har du ikke en bræksmand til mig? Altså, du bedes forlade huset. Jeg vil gerne have lov at sige den sidste ting. Altså, bror, rent personligt vil jeg jo gerne have jer alle sammen med. Sådan. Jeg ved, Klemme, jeg ved, Thomsen, de er inviteret. De er allerede inviteret, sådan er det. Men rent personligt, så vil jeg gøre alt for, at Aslak, Lasse, stop. Det er bedst. Du er Lystrup. Altså, rent personligt vil jeg gøre for alt for, at I kan komme med. Alt personligt vil jeg gøre alt for, så jeg tænker mig at ringe til hende lige nu. Det filmer vi også lige, eller hvad jeg siger. Jeg ringer til hende. Nick, det er ikke det der. Giv mig en cigaret, fordi det her... Nej, seriøst.